Hej. Det her, det er nogle nye snore, som er på min shop, og som hører til gyngerne. Det er 100% nylon, og så er de 10 mm i tykkelsen, så de er ret robuste. Der er bundet nogle knuder hele vejen ned, og så er der et langt stykke for neden. Det her gyngen skal sidde. De her, der kan du så selv vælge, vil du hænge gyngen i den øverste, i der, og så videre. Det er selvfølgelig alt afhængigt af, hvor højt du har til loftet. Nu vil jeg vise, hvordan at jeg putter sådan en snor på, så den også ser flot ud. Jeg tager nederst i min gynge, hvor det største hul er. Det her. Og så hæver jeg lige fat i gyngen. Så skal I bare se. Og her er det vigtigt, at man sætter det på, hvor gyngen er syet sammen. Altså i syningen øverst oppe for enden af rørene. Der er der en syning hele vejen hen. Den holder man sammen. Sådan her. Og så tager du den tykke, bredeste ende af rebet og tager over og ned om gyngen, sådan der. Så finder du snoren i den anden ende, den er her, og tager den igennem. Og hiver og hiver og hiver. Og så har du i princippet din gynge sat op. Så skal man så lige mingelere det lidt, så du også synes, det ser pænt ud. Det kan være, at du lige skal hive lidt. Der er også denne her over i siden, den kan man ligesom tokke ind, har jeg lyst til at sige. Altså sådan lige massere ind, så den sidder, og så den er pæn. Så har jeg sat min gynge fast, robust, og så er jeg faktisk klar til at hænge den i loftet. Rigtig god fornøjelse. Skriv endelig eller ring, hvis jeg har nogle spørgsmål.